Leon, det gik jo godt i dag. Hvad siger du til løbet? Ja, det var en utrolig spændende match. Det kunne ikke blive mere spændende for alle sammen, for både publikum og det. Vi havde lidt problemer i starten med at finde setupet over hele holdet, men vi snakkede godt sammen i pauserne, og jo længere hen i løbet vi kom, så fandt vi bedre setup, og til sidst så endte vi med at få sejren, og det var det vigtigste, så det var super fedt. Ja, hvad siger du så til banen? Var den ikke, som den plejer at være? Ja, banen den er som regel altid god her i Esbjerg, og den var også god i dag, men den var lidt anderledes, end den plejer at være. Der var noget mere træk i, og den tog meget kraft ud af motorerne, så det var der, vi havde lidt problemer. Men som løbet skred frem, fandt vi et godt setup, og vi sluttede godt af til sidst, så det var super. Ham holdt det Ip. Han var rigtig glad i dag. Ja, det tror jeg vi alle. Vi var sgu lidt stresset over, at vi ikke kunne få det til at fungere, så er det altid en forløsning, når det ender godt jo, så vi er alle sammen rigtig glade. Nu ligger I godt med i toppen af Superligaen her, og I fik bonuspointet. Det må også være en tilfredsstillelse at få det. Ja, vi skulle vinde i dag, og vi skulle have bonuspoint, så det var, hvis vi ville være med i playoff, og det vil vi, det er det vi kører for, så det var en utrolig vigtig sejr. Sådan her i teamet, i dit team, var troen på, at I kunne vinde den der dårlige start? Ja, vi kører altid for at vinde, så nu ser vi fremad mod GP-kval, og det skal køres ned i Lunigo, så nu fokuserer vi på det, og forhåbentlig så kan vi komme helt frem til finalen og ind i top 3. Ja, hvad skulle du ikke køre her i weekenden i Polen også? Jo. Hvem skal I møde der? Vi har returmatch mod Sjesov, så det skal nok blive en hård match. Ja, det var noget af en match, I havde der i Reserov sidste gang, så der er revanche til gode. Ja, det er der. Men, for din egen indsats, tænker jeg på. Ja, det var ikke helt på dupperne sidste søndag, men det var en enlig svale, så jeg skal nok komme stærkt igen næste søndag. Men held og lykke med det, Leon. Tak.